Verden er forkælet, samfundet er forkælet, og alle menneskene er super forkælet. Alle vil bare have og have. Men en lille gruppe tror stadig på den sunde fornuft. De kæmper for Gud konge og for skattestoppet. De er Skatteværnet! Alarmen, alarmen! Kom, alarmen er gået! Det er altså mig, der skal sige det. Alle mænd på deres pladser. Alarmen er gået. Når jeg siger skat, så siger I stop. Skatte, stop, skatte, stop. Det er her, der er nogen, der vil underminere velfærdssamfundet. Må jeg lige komme forbi? Ja, selvfølgelig. Hov, er du en af de der arbejdsløse? Ja, desværre. Hvor er I arbejdsløse? Altså bare snedige. I ligner jo rigtige mennesker. Hvor længe har du været arbejdsløs? I 3 år. Så er det dig jo. Væk. Gå med dig. Claus, frem med sparekniven. Jeg skal jo ind og have mine dagpenge. Niks, vi har lige skåret dagpengeperioden ned til 2 år. Jamen, det kan I da ikke. Jo, det går fint. Nu kan vi få råd til skattelettelser til de rige. Men hvordan skal jeg betale husleje og give mine børn mad? Du kan bare samle flasker. Når jeg siger skat, så... Ja, endnu en gang er roen sikret i det lille land. De rige kan sove roligt om natten, og de fattige kan... Ja, de kan bare lade være med at være så fattige. For ellers kommer Skatteværnet!